Hej, det er Arne. I dag skal vi tjekke, hvordan vi kan se, hvor holdbare de batterier, der er på en laptop. Det er sådan, at i Windows 10, der er det begrænset, hvor mange informationer du kan få om batteriet i standardindstillingen, men du kan godt få mange flere informationer om de batterier, der er på. Den her model, det er en model, der har to batterier. Den har både det, man kan tage af bagpå her, og så har den et batteri indeni os. Og mange af de her modeller, selvom de har samme navn, så nogen har kun én, et batteri, og andre har to. Og så er der faktisk også et tredje batteri til BIOS'en. Og det tjekker vi lige allerførst. Er der et eller to batterier? Det kan vi tjekke hernede. Der er sådan en batteriindstilling her. At man kan se, at den nu er sat til strøm. Og trykker jeg på den, så kan jeg se, at der er batteriet 1 og 2. Og trykker jeg på det her, så sker der ikke mere. Man kan godt få lidt flere informationer, men du kan simpelthen ikke se, hvor slidt det er mere, som i standardindstillingen. Det kan du til gengæld, hvis du starter det, der hedder en kommandoprompt. Det er en CMD. Den er der, og det kræver, at du har administratorrettigheder til din computer. Det vil sige, at du kan ikke nødvendigvis gøre det på en computer, du har fået udleveret af din arbejdsgiver, eller som IT-rygsæk eller tilsvarende. En kommandoprompt ser sådan her ud, og der står der, hvilken bruger den har, og det er så min datters computer her. Og for at lave sådan en batterirapport, så skal man gå ind i POWR power CFG skråstreg battery report BATTERY PORT battery report. Så laver den sådan en lille battery report. Hvis en helt gammel computer har, tager den måske 2 sekunder. Men nyere computer, der er godt lige med det samme. Så står der her, hvor den har lavet en lille fil. Og der, hvor den har lavet filen, det er faktisk derinde, hvor din dokumentmappe også findes. Så nu trykker jeg lige på dokumenter herinde. Så kan man se, så det er alle mine datters dokumenter herinde. Og jeg kan så gå tilbage til denne computer. Og så kan jeg se brugere. Og så den bruger, som vi er på. Og så ligger battery report allernederst. Jeg højre klikker lige på den og sender til skrivebordet. Og det er sådan, at vi kan se noget på skrivebordet. Så er der en genvej herude på skrivebordet. Jeg har ikke brug for den her mere. Den ligger derude. Jeg kan også bare bruge den herinde, men nu har jeg en genvej ud på skrivebordet. Den åbner i en browser, så hvis jeg dobbeltklikker på den, så vælger jeg browser her. Og så kan jeg se mere af mit batteri hernede. Det er sådan herinde, at der er nogle forskellige informationer, man kan se på forskellige typer batterier. Du kan se, hvornår rapporten er blevet lavet. Nogle gange kan du også tælle, hvor mange gange batteriet har været brugt. Så kan du se, hvad var det meningen, der skulle være på batteriet, og hvad er der reelt på batteriet. Så det her batteri, det er egentlig acceptabelt, uden det prangende. Den herover, den har til gengæld mistet rigtig meget strøm. Så det kunne godt være, at det her batteri 2, som er det, der er integreret i computeren, at det skulle skiftes. Så kan du også se hernede, hvor meget har man brugt den de sidste 3 dage. Den her computer har været slukket de sidste 3 dage. Og så kan du se hernede om aktivitet. En af de ting, jeg gerne vil kigge efter, det er, om der er sådan nogle rigtig, rigtig lange ting her. Det du kan se på dem, det er, at computeren har stået i dvale typisk. Den har stået været tændt, og så bare gået i dvale. Det er der nogen, der gør rigtig meget, og der er andre, der slukker den efter brug. Så her kan du se, hvilken type brug den har været. Og du vil kunne se, i det her tilfælde, kan vi se brug for, ja, hvad bliver det, nogle måneder her. Og så kan du se hernede, hvor meget strøm vi har mistet, i forhold til, hvad den var designet til, og hvor meget vi har tilbage af kapacitet hernede. Og der kan du også få en indikation af, om der er blevet skiftet batterier på dem her. Altså, den her er nu faldet rigtig meget, hvis batterierne er blevet skiftet. Nogle gange kan du også være heldig, at der står, hvor mange gange batteriet har været brugt, altså cycle count. Den her cycle count, den må helst ikke være over 500. Det er altså ikke altid, den står der, den her cycle count, men den skal altså være helst være under 500, hvis det er et sundt batteri. Hvis den er over 500, så regn med, at batteriet er slidt og skal skiftes. Den kan sagtens stå på 1000 eller flere tusind, men, og stadig virke, men over 500, så er det en sliddel, der er 0 kroner værd.
En cycle, det er altså, at batteriet er ladet fuldstændig op og afladet fuldstændig. Så det er, at den 100% opladning og afladning, det er en cycle. Det er en cycle. Og et batteri har altså bedst af, at du bruger batteriet med relativt høj opladning hele tiden. Så de her batterier, når de er så lidt gamle, så skal de altså helst ligge op omkring 100% opladning hele tiden. Gerne over 50 og gerne omkring 80, men helst ikke under 50% opladning, hvis du kan undgå det. Det kommer vi jo til en gang imellem, men for eksempel den computer, jeg sidder med her, det er min søn. Han lader den lade af nærmest hele tiden. Den her, den står nærmest altid på 0%. Den computer, du sidder og kigger på lige nu, de to forskellige computer, den står næsten altid på 100%, fordi den er sat til strøm, når den bliver brugt i nærheden af en strømudtag. Den her, den bliver aldrig sat til strøm, med mindre den løber tør for strøm, og det vil sige, at de her batterier bliver slidt langt, langt, langt hurtigere. Det er altså en af de ting, vi kan gøre for at forlænge batteritiden. Men jeg håber, du er inspirerende, og jeg håber, at du nu kan se lidt mere om batteriet og batterilevetiden på din computer. God arbejdsløst derude.